For at blive klogere på datingens psykologi, besøgte vi seksolog Jørgen Ørting og spurgte ind til princippet om hemmelige tests. Vi spurgte Jørgen, hvad kvinder tester mænd for. Er han stærk nok til mig? Kan han sige fra? Kan han give mig modspil? Er han ærlig? Kan han tage en konflikt? Øh, kan jeg overtale ham, selvom han var egentlig i gang med sit eget, kan jeg så overtale ham til at skifte fokus og... Altså alle sådan nogle ting, vi tester en i manden hele tiden på. Er han mand nok? Er han stærk nok? Hvordan spotter man så som mand de her tests? Det ville være rart at vide, hvis nu jeg tænker, nu kan jeg ikke forstå, hvad der sker. Er det en test? Ja, det ville være godt, hvis man spurgte om det, fordi altså, det, I bliver testet. Altså, der er jo en grund til, at der er så mange eventyr, der er skrevet om, at prinsessen hun sender den her prinse, måske prins, ud på alle mulige opgaver. Ikke? Han skal ud og finde en ring på havets dyb, og han skal ud at kæmpe og kæmpe med en drage. Og, på samme måde er det egentlig, at vi tester jeres styrke. Vi tester, kan du klare mig, når jeg er sådan her? Når jeg er irriterende og sådan noget. Er du der så stadigvæk? Og hvis jeg er sådan her, bare sidder i mit aftentøj med, med hævet mave, ikke? er du der så alligevel? Altså det er de der test egentlig, men mest sådan står han op for mig i de her perioder, i de her situationer. Også sådan noget med, tør han gerne vise offentligt, at vi er kærester? Tør han kysse mig, når der er andre? Kommer han hen og holder om mig, når der er andre? Den er kvinder tit på, den der. Mm.